Jeg hedder Kasper Østerby Roby. Jeg er brand manager ved BMW Bayern Autogruppe Holstebro. Til dagligt sælger jeg biler og er med til at give kunderne en fantastisk køreoplevelse og bringe køreglæde i BMW'er. Og jeg er med i et rigtig stærkt netværk i Holstebro, klub 7500. Og det er jeg med i, fordi at jeg ønsker at styrke, udvide og pleje mit netværk. Det giver mig fantastisk viden, det giver mig noget socialt, og det giver mig noget business.